Hej, Lars Andersen her. I dag skal videoen handle om den fungerende justitsministers holdning til danskernes privatliv. Fordi Peter Hummelgaard, som sandsynligvis er justitsminister, i hvert fald, det ved jeg ikke, en halv times tid endnu, fordi at regeringen snart præsenterer det nye ministerhold. Han gav et interview i september 25, som jeg ikke har kommenteret på video, fordi jeg var forhindret i at tilgå kameraer og telefoner og internetforbindelser og den slags ting. Men det vil jeg råde bud på nu, og man kan så indvende og sige, at ja, men nu skifter justitsministeren jo måske nok sandsynligvis. Man ved det ikke, jeg ved det i hvert fald ikke lige nu. Men altså, jeg er helt sikker på, at den nye, sikkert socialdemokratiske, eller i hvert fald centrum-venstre, venstreorienterede justitsminister, er komplet lige så gakket, som Peter Hummelgaard er. Så det er sådan set nok stadigvæk relevant at kommentere på de holdninger, som Peter Hummelgaard han udviste i den her podcast, det her radioprogram, der hedder Prompt på Danmarks Radios program 1, altså i radioen, hvis nogen stadigvæk hører den slags ting. Jeg synes nemlig, han siger rigtig mange interessante ting, og skøre ting, men en skør ting kan jo godt være interessant, for det viser virkelig, hvordan man som magthaver tænker om borgernes ret til generelle frihedsrettigheder og privatliv og den slags ting. Så jeg synes, vi skal hoppe direkte ind, hvor de to radioværter på Danmarks Radio, som faktisk i det her tilfælde gør det ret godt, og jeg har hørt en del prompt, mens jeg sad i spjældet. Måske også fordi jeg ikke havde så mange andre muligheder for at tilgå teknologi-podcasts. Men jeg synes faktisk generelt, de gør det godt, og de stiller nogle kritiske spørgsmål til justitsministeren. Men jeg vil gerne kommentere yderligere på, hvad han siger, fordi det simpelthen er så sindssygt skørt. Så vi hopper ind i interviewet. Hej, Hej, hej. Peter Hummelgaard her. Ja, goddag Peter. Dejligt. Goddag. Vi er i hvert fald meget glade for, at du vil tale kryptering med os, og det her forslag om Sesam. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at starte med sådan at lære din holdning lidt bedre at kende, inden vi taler om det her forslag i EU. Du har på et pressemøde sidste år udtalt, at vi er nødt til at bryde med den totale fejlagtige opfattelse, at det er enhver mands frihedsrettighed at kommunikere på krypterede beskedtjenester. Og så kunne jeg godt tænke mig at spørge, hvad mente du med det, og hvad mener du nu? Jeg mente med det, som jeg i øvrigt også mener nu, at vi kan se, at rigtig, rigtig meget kriminalitet bliver organiseret, bliver planlagt, bliver udført med rigtig, rigtig desværre god hjælp fra blandt andet krypterede beskedtjenester, hvor det er, at vores myndigheder på grund af meget uvillig samarbejde fra de tech-platforme, der stiller de beskedtjenester til rådighed, har overordentligt svært ved at finde beviser at efterforske kriminalitet, der bliver koordineret, planlagt og udført på de beskedtjenester. Vi stopper justitsministeren der. Allerede nærmest i de første sætninger siger han noget, der sådan, kan man sige, bryder med logik, fordi han siger, at de kriminelle, de begår deres kriminalitet med hjælp fra de her tech-virksomheder, der tilbyder krypteret kommunikation, altså end-to-end krypteret kommunikation, som statsmagten ikke har adgang til, i hvert fald sådan umiddelbart. Og det er jo en sær indstilling at mene, at man hjælper kriminelle. Altså, jeg tror aldrig nogensinde, at Socialdemokratiet har sagt, at Ford eller Fiat eller Ferrari eller Porsche, det er nok mere realistisk, har hjulpet med bankrøverier, fordi bankrøvere har brugt
de her bilmærkers køretøjer til at begå deres kriminelle handlinger. Jeg synes aldrig nogensinde, jeg har læst noget om, at statsmagten i 80'erne, hvor Blekingegadebanden var aktiv, de gik efter bilfabrikanter, fordi at Blekingegadebanden jo brugte biler til at komme til og fra deres forbrydelser. Så det her med, at man hjælper nogen, fordi nogen bruger ens service, ens produkt, ens vare til noget, som man ikke havde tiltænkt, som man ikke bryder sig om, så skulle man hjælpe dem aktivt. Det er sådan et brud med sådan på en eller anden måde kausalitet og agens og moralsk ansvar. Det er en meget sær indstilling at have til tingene, at fordi at nogen bruger et eller andet, så dem, der har produceret det et eller andet, jamen de hjælper de pågældende med at begå deres forbrydelser. Det virker allerede nu i det her interview, som om, at justitsministeren er på katastrofalt vildspor. Og det er et problem. Det er jo også noget, som, altså det er der jo egentlig bred enighed om rundt omkring i Europa, er et meget, meget stort problem. Og det er jo det, jeg mente med det. Og det blev sagt jo i kontekst af, at vi havde haft en stor bølge af unge svenske legemordere, der var blevet rekrutteret fra Sverige til at rende rundt og begå sprængninger og drab i Danmark. Ja. Nu går han så direkte til at forklare, hvad baggrunden er for, at han ønsker at afvikle kryptering. Det bruger han så det her eksempel med, at det er fordi, at svenske legemordere er kommet til Danmark for at begå deres drab. Og det er jo også meget klassisk og meget sigende, fordi det viser, at han ikke er villig til at lave den rigtige analyse, nemlig at de her problemer i meget, meget høj grad skyldes statsmagtens, altså vestlige statsmagters immigrationsvalg, altså hvem der må komme til de pågældende lande. Altså problemet her er jo ikke krypteret kommunikation. Problemet her i virkeligheden er jo MENAPT-indvandring, og det enorme sikkerhedsmæssige problem, der opstår i forbindelse med MENAPT-indvandring. Og det er jo så meget værre i Sverige, end det er i Danmark, kan man sige. Heldigvis er det ikke så slemt i Danmark, som det er i Sverige. Men havde man ikke de her meget skadelige mennesker i Sverige, så var de her legemords ekspeditioner ind i Danmark begået af ret mange MENAPT-mennesker, men også mennesker, altså etniske svenskere i sådan meget udsatte etniske svenskere fra dårlige sociale kår, som bliver rekrutteret ind i de her typisk MENAPT-orienterede, kan man sige, bander. Så problemet her er ikke kryptering, det er indvandring fra Nordafrika og fra Mellemøsten, der skaber de her problemer. Men det er jo en fuldstændig klassiker, at man laver en politik, der destabiliserer samfundet, der skader trygheden, skader landenes befolkningers frihed. Så i stedet for at gøre noget ved det grundlæggende problem, så vil man hellere afvikle den oprindelige befolknings frihedsrettigheder. Det er jo sådan set det, som justitsministeren han sidder og siger her, at jamen, problemet er jo sådan og sådan. Ja, det er et problem, I selv har skabt, men i stedet for at gøre noget ved det ægte problem, vil I hellere afvikle vores frihed. Ja. Vil det sige, at du mener ikke, at danskerne har ret til at kommunikere sikkert, privat, krypteret på tjenester som Signal og WhatsApp? Det er bare din holdning? Nej, det er sådan set ikke det, jeg siger. Det, jeg siger, det er, at jeg tilsvarende mener, at vores rethåndhævelsesmyndigheder, altså det vil sige politiet og øvrige myndigheder, skal have nogle legale veje til at komme i besiddelse af den kommunikation, hvis det er, at den kan være med til enten at opklare eller forhindre kriminalitet. Så hans argument er altså, hvis man kan opklare eller forhindre kriminalitet, så har man ret til at gøre alle mulige ting. Og nu er det jo ikke sådan, at politiet ingen muligheder har. Ja, de har ikke nogen matematisk mulighed for at bryde ind på linjen
i forhold til at finde ud af, hvad der bliver sagt på en end-to-end krypteret linje eller med end-to-end krypteret tekst. Men der er jo stadigvæk mange efterforskningsskridt, man kan tage. Man kan jo ransage fysisk efter telefonerne, og politiet har jo også et vist held med at bryde de her telefoner op, lave rumaflytninger, lave alle mulige sådan klassisk politiorienterede ting. Der kræver noget arbejde, javel, men det er som om, at myndighederne er blevet mere og mere dovne. Det vil sige, at politiet har ikke lyst til at lave sådan klassisk, egentlig hårdt politiarbejde. De vil hellere have muligheden for bare i ro og mag at kunne tilgå folks kommunikation, og det synes jeg ikke er en særlig betryggende udvikling. Nemlig når myndighederne bliver dovne, så forfalder de meget, meget hurtigt til ønsket om bare total overvågning, hvor de kan følge med i, hvad alle laver hele tiden. Nej, det synes jeg ikke, de skal. De skal se at få gang i noget klassisk godt politiarbejde. Altså, hvad er det, du mener, de skulle gøre så ved at give de her adgange? Altså, enten er noget krypteret, eller også er det ikke krypteret? Jamen, de har jo trods alt stadigvæk et ansvar for, hvad det er, deres platforme bliver brugt til. Og vi kan jo se det. Altså, der er jo nogle lande, der vælger at håndtere det ved at fængsle og sigte indehaverne af nogle af de her platforme. Du taler om Frankrig og Telegram. Jeg taler for eksempel om Frankrigs tiltag mod. Det han nævner her, det er, at jeg tror, det kommer de også ind på lige om lidt, det var ejeren af beskedtjenesten Telegram, der simpelthen bliver retsforfulgt og fængslet og forfulgt, fordi nogen har brugt hans produkt til kriminalitet. Og det svarer jo igen til, at man gik efter bilfirmaets direktør, hvis bilerne bliver brugt til vanvidskørsel, eller nu nævner jeg bankrøverier, det findes der nok ikke så meget af mere, men alt mulig anden kriminalitet, eller at man gik efter fiskers firmaet, altså dem, der laver køkkenknive og sådan noget, fordi at deres knive blev brugt til at stikke folk ned med. Altså det er en meget, meget mærkelig måde at anse moral og moralsk ansvar på, nemlig at man går efter fuldstændig uskyldige personer, der ikke har noget at gøre med den kriminalitet, der bliver brugt, fordi ejeren af Telegram eller dem, der driver Signal Private Messenger, det er ikke deres skyld, at nogen bruger deres varer og services til noget, som er skidt og dårligt. Man kan altså ikke bare lave sådan et slags kædeansvar, hvor man lige pludselig går efter Intel, fordi at det var Intel-processorer i computerne, der lavede behandling af børnepornografisk materiale, eller gå efter Sony, altså Sony kameraproducenten, fordi at deres kamera bliver brugt til at filme ulovlige ting. Jeg nævner igen børneporno, altså for det er det politikerne altid nævner i de her sammenhænge. Altså man kan jo ikke gå efter folk på den måde. Det er jo fuldstændig sådan moralsk afkoblet, ansvarsmæssigt afkoblet fra hinanden, men det er det, som myndighederne desværre tyr til. Telegram-ejeren. Og det er jo et udtryk også fra fransk side for desperation. Altså, at der er så meget kriminalitet, som bliver organiseret og planlagt og udført. Meget alvorlig kriminalitet, som er med til at fordærve, forrå, undergrave samfundet. Men hvor det er teknologien. Og han nævner, at alvorlig kriminalitet bliver begået, der er med til at fordærve og undergrave samfundet. Ja, altså jeg nævner mine 2 kæpheste her, nemlig at politikerne har tilladt MENAPT-indvandring til Vesten. Det er en kæmpe faktor i forhold til, hvor meget kriminalitet, der bliver begået. Og så min anden kæphest, det er, at politikerne også selv har skabt det kæmpe store illegale og voldelige narkotikamarked ved at insistere på, at visse rusmidler skal være ulovlige. Så de ting, som Peter Hummelgaard gerne vil bekæmpe, og det, som han bruger som løftestang for sine helt vanvittige overvågningsfantasier, det er faktisk politikker, som han selv er fortaler for, og som hans egen statsmagt igennem mange, mange årtier selv har indført. Så det er meget bemærkelsesværdigt, at han sidder her og vil afvikle vores frihed på grund af politikker,
som han selv og hans forgængere har skabt. Det er jo meget smart, kan man sige, fordi hvis man gerne vil have kontrol over folk, så skal man jo skabe en situation, hvor der kommer kaos og dårlige udviklinger, og så skal man komme som den store redningsmand og sige, ja, men altså, vi kan godt hjælpe jer, men vi er desværre lige nødt til at afvikle jeres friheder for at hjælpe jer. For hver eneste dag bliver bedre og bedre, men kun bedre primært i de kriminelles favør. Nu du spørger bare helt kort. Altså, jeg forstod faktisk ikke, det du sagde. Mener du, at jeg som dansker har ret til at kommunikere krypteret på en tjeneste som Signal eller WhatsApp? Altså, du kan jo ikke skille tingene ad. Altså, sådan, enten så er der kryptering, eller også er der ikke kryptering. Jamen, det handler jo om, at vores retshåndhævelsesmyndigheder skal have nogle legale veje med retskendelser i hånden, hvor de kan få adgang til din krypterede information. Men Peter, det der er jo problemet her, og som der også er faktisk hele 2 domme fra den europæiske menneskerettighedsdomstol, der siger man jo, hvis man går ind og tvinger en platform, i det tilfælde Telegram, til at bryde krypteringen, for at myndighederne kan få adgang, så er det ikke proportionelt og støder mod retten til privatliv og ytringsfrihed. Hvordan kan du argumentere for at begrænse den, når der nu ligger domme fra de højeste retsinstanser i Europa, lige præcis om det her? Ja, fordi man er jo nødt til med de domme i hånden at se på, at det er jo også fordi, at det juridiske grundlag til at gøre det, har været mangelfuldt. Der har manglet en fælles europæisk regulering. Det er jo det, kommissionen nu har barslet, at man vil forsøge at finde det her direktiv om child sexual abuse, er jo hvad kan man sige, et hjørne af den samme diskussion. Men hvordan kan du omvendt hævde, at din ret til at kommunikere privat skal krænke min ret til at leve i et kriminalitetsfrit samfund i tryghed og sikkerhed? Det her, det er en af de sådan centrale hjerneprutter, som justitsministeren han laver. Han siger, at vores ret til at kunne leve i frihed og kommunikere privat krænker hans ret til at leve i et kriminalitetsfrit samfund. Jamen, det er en meget, meget farlig og sådan utopisk tankegang, der sådan både berører det, man kalder nirvana-fejlslutningen og flere andre tossede ting. Altså, hvis ens udgangspunkt er, og hvis man tror på, at man kan komme til at leve i et helt kriminalitetsfrit og trygt samfund, hvor der ingen dårlige ting sker, hvis det er det, man tror er muligt, så kommer man meget hurtigt til at løbe efter sådan et lysende mål i horisonten, hvor alle midler til at nå dertil er legale og i orden at bruge. Så jeg forstår godt, at justitsministeren han er på det her vildspor, hvis det virkelig er sådan, han tænker, altså at det er muligt at opnå nirvana. Fordi hvis han tror det, og han tror bare, at bare der kommer lige det næste masseovervågningsskridt, lige den næste afvikling af vores frihedsrettigheder, så kan vi nå dertil. Så kan jeg godt se, at det er fristende for ham at sige, ja, men så gør vi det, fordi selvfølgelig har jeg da lyst til at leve i sådan et paradisisk nirvana. Sagen er jo bare, at det her paradisiske nirvana findes ikke og kan ikke findes, så længe mennesker eksisterer. Fordi mennesker er mennesker. Der er nogen, der gør dårlige ting lige meget, hvad myndighederne finder på af drakoniske forslag. Og så også det der med, at vores ret til frihed krænker hans ret til nirvana. Det er jo en sindssyg tanke. Altså, fordi jeg har lyst til at leve i frihed, så krænker jeg absolut ikke nogen som helst rettigheder i forhold til Peter Hummelgaards liv og levned. Altså, det er en meget, meget tåbelig og farlig analyse, at nogens ret til frihed krænker andres ret. Altså, så krænker min ret til at gå rundt i verden uden en spændetrøje. Det krænker tilsyneladende også folks ret til ikke at blive slået, fordi hvis jeg ikke havde spændetrøje på, så kunne jeg jo måske slå folk på gaden. Så det, at jeg ikke har spændetrøje på hele tiden, eller er spærret inde, krænker andre menneskers ret til at leve i tryghed. Det er sådan, han tænker. Bare overført på et andet eksempel, altså med en analogi, og så bliver det jo meget tydeligt, at det er det rene og skære, ufortyndede vanvid, han står for. Det minder så lidt om det, Hækkerup sagde i sin tid, ikke? Så følger det logisk heraf, at med overvågning stiger friheden.
med overvågning stiger friheden. Ja, absolut, fordi det er også, altså, Og så spiller de det her klassiske Nick Hækkerup-klip, hvor han står på Folketingets talerstol og max vrøvler. Og nu er Peter Hummelgaard jo så nødt til at erklære sig enig med sin socialdemokratiske forgænger, Nick Hækkerup. Og det gør han tilsyneladende også uden at blinke, hvilket er tosset i sig selv. det er jo også mit synspunkt. Altså, mit synspunkt er, at i takt med, at teknologien bliver stærkere og stærkere, og virker desværre i de kriminelles favør. Altså, jeg har ingen interesse i, hvad du måtte kommunikere på krypterede beskedtjenester med dine venner eller din kæreste om, så længe du ikke deler materiale med seksuel misbrug af børn, eller 2, ikke forsøger at hyre svenske børnesoldater eller sælge stoffer eller alt muligt andet. Det er jo de ting, jeg bruger al min vågne tid på at bekæmpe, og i øvrigt sikre, at vores myndigheder har de bedst tænkelige værktøjer til at bekæmpe. Og det er i de her år her desværre en kamp op ad bakke, fordi teknologien virker i de kriminelles favør. Så hvis man har den holdning, at alle skal have lov til at kommunikere krypteret, det er en ret. Har man så været med til at holde hånden over, synes du, kriminelle og bandekriminelle, pædofile osv.? Nej, det synes jeg egentlig heller ikke. Altså, fordi jeg synes, det er fint at have den holdning, at alle skal have lov til at kommunikere krypteret, men man er nødt til at acceptere, ligesom i øvrigt med alt andet, at der er undtagelser, og at der er veje, hvor der er vores politimyndigheder af forskellige karakter, kan få adgang til den information, hvis det er, at den truer samfundets grundlæggende tryghed og sikkerhed. Truer samfundets grundlæggende tryghed og sikkerhed? Ja, fordi at der er indført de politikker, og der er sket en indvandring, og der er den rusmiddelpolitik, der er, så er der meget, meget store selvskabte problemer. Og det er også lidt sjovt, at han siger sådan, at ja, men det er fint nok med kryptering, der er bare lige nogle undtagelser, men det er jo bare sådan, at hvis man gør det, som justitsministeren gerne vil, nemlig indføre sådan en generel scanning af folks beskeder, inden de bliver krypteret, eller bagdøre i krypteringen, jamen så er krypteringen sådan set væk, så kan man løbende scanne folks beskeder, løbende følge med i, hvad alle mennesker laver, fordi at man har den her idé om, at utopia skal opnås. Så det han egentlig siger, det er, at han ikke mener, at man har nogen som helst ret til at kommunikere krypteret, fordi der er ikke der er ikke et sted midt imellem i virkeligheden. Hvis man først går ind og piller ved krypteringen, så er den der enten, eller den er der ikke. Og det de jo så bare igen må gøre, som jeg har sagt før, det er jo lav noget klassisk politiarbejde, kom ud og lave ransagninger, skab nogle mistanker, der kan holde, lav de indgreb, som politiet plejer at kunne lave, rumaflytninger og alle mulige andre former for politiarbejde, men det at bare ville følge med fra en kant af, det går altså ikke, hvis man gerne vil leve i et frit samfund. Jamen, og det er jo der, hvor vi har været vant til. Det er jo der, hvor vi har været vant til også, at vi havde jo den samme diskussion for 20 år tilbage omkring altså teleselskaberne, hvor det jo også lykkedes at finde juridiske veje til, at vores myndigheder kunne tilgå, hvad der for eksempel blev kommunikeret om, og at man kunne få lov til at aflytte nogen, hvis man vurderede, at det var nødvendigt og proportionelt osv. Altså, vi snakker jo ikke. Og det her segment forstår jeg ikke rigtigt. Han siger, at for 20 år siden havde vi også en diskussion om, om vi kunne få lov til at aflytte folk. Det har man da haft lige siden man har haft telefoner. Jeg forstår simpelthen ikke rigtig logikken i det her. Altså, det foregår sådan med almindelig kommunikation på GSM-nettet for eksempel, at man godt kan aflytte det, hvis der er en mistanke, og så starter man så en aflytning, og hvis den aflytning ikke giver noget, så afslutter man den igen, og i øvrigt fortæller den person, man har aflyttet, at han er blevet aflyttet. Det kan jeg ikke rigtig se, der var en diskussion om for 20 år siden. Sådan har det jo altid været. Hvis der er en mistanke, så kan man lave et indgreb, men det er jo ikke det, han vil med den her scanningsteknologi. Det han vil, det er, at der løbende er en overvågning af folk, sådan at man kan lave indgreb. Det her, det baserer sig ikke på sådan noget mistankemæssigt. Han vil jo egentlig gerne have, at alt bliver scannet hele tiden med den her idé om, at så kan vi nok forhindre misbrug af børn og den slags ting, som er nemme at sælge til herre og fru Kakkelbord. Fordi hvem har lyst til, at der bliver begået overgreb mod børn? Det er der ingen, der har. Meget, meget, meget få i hvert fald. Så det er bare sådan en nem måde at sælge det på, og det er meget vigtigt at differentiere imellem den
begrundet mistanke, og så de indgreb, der følger deraf, og så det, som justitsministeren gerne vil, nemlig kontinuerlig overvågning af danskernes kommunikation. Der er meget stor forskel på de to ting, så han trækker den her analogi, og bruger det her underlige eksempel med, for 20 år siden havde vi en diskussion om det her, hvilket jeg virkelig ikke kan se, at vi har haft, fordi sådan har det altid været. Det forstår jeg simpelthen ikke. Her om ting, værktøjer, der bare skal gives med henblik på at forebygge og opklare meget, meget alvorlig kriminalitet. De undtagelser, du taler om, det er jo netop, vil teknikerne sige, jeg har aldrig set et emne, hvor der er så stor konsensus, både mellem industrien, altså dem, der leverer de her værktøjer, mellem aktivister, og jeg ved ikke, hvor mange hundredvis af forskere, der har sagt, det her det kan ikke lade sig gøre, netop fordi der ikke er mulighed for undtagelser. Du kan ikke lave enten en scanningsmekanisme, som den, der bliver foreslået af det her forslag, eller en undtagelse fra kryptering. Enten så er der fuld kryptering, eller også er der ikke. Og selv hvis man vælger at sige, at vi scanner på folks telefoner, så har man reelt omgået krypteringen og introduceret en hel masse risici for sikkerhedsproblemer. I øvrigt det her med at scanne client-side, som de her mennesker rigtig gerne vil, og så siger de, men det er kun efter børneporno. Ja, men når man først har installeret den her scanningsteknologi på folks computer og folks telefoner, så er det bare et spørgsmål om, at tiden går, og man lige pludselig begynder at indstille filtrene efter noget andet, så er det ikke børneporno overgrebsmateriale, man kan lede efter. Så lige pludselig, så kan man jo lede efter alt. Du kan lede efter folk, der laver memes med Mette Frederiksen. Du kan lede efter folk, der planlægger at brænde deres egne bøger, eller gøre alle mulige andre ting, som staten ikke bryder sig om, eller måske i fremtiden ikke bryder sig om. Så hvis man først slipper de her scannere løs på vores elektroniske enheder, jamen så er der ingen ende på, hvad det her kan bruges til. Og nu er vi jo så inde ved det konkrete forslag og bevæger os væk fra den mere generelle snak. Helt enig. Det, jeg snakkede om før, det var den generelle snak. Ja. Når det nu handler om CSA-forordningen, altså så handler det for mig først som sidst om, hvordan kan vi blive bedre til at bekæmpe udbredelse af billedmateriale med seksuel misbrug af børn. Altså Red Barnet har refereret, at der hver evig eneste sekund alene i EU bliver delt mindst 2 billeder eller 2 videoer af børn, der bliver seksuelt misbrugt. Al den billede- og videodeling, som i øvrigt er eksploderet, fordi det er blevet markant nemmere at dele det, uden at blive opdaget, blandt andet på grund af de krypterede beskedtjenester, det er jo med til at understøtte en kæmpe industri, hvor det er, at 10.000 af børn hver evig eneste år rundt omkring i verden bliver seksuelt misbrugt. Det er alle jo enige om. Og igen, så nævner han alt det forfærdelige, der kan ske, og han nævner specifikt det med børnene. Men altså, man kan nævne alle mulige andre statistikker i forhold til kriminalitet. Der sker også massive mængder tyverier i hele verden, hele tiden. Altså, jeg ved ikke, hvor mange tyverier og krænkelser af ejendomsretten, der sker hvert eneste sekund. Det er sikkert en hel del. Skulle man så også sige, at fordi at der sker voldsomme tyverier, røverier, indbrud, alle sådan nogle ting, der er meget ubehagelige, skal vi så sige, at jamen, så indfører vi, at politiet rutinemæssigt kan ransage hjemme hos folk uden mistankegrundlag, fordi på den måde, så kan man jo faktisk finde tyvekoster. Godt være, at man ikke finder så mange, man finder dog nogen, det er jeg helt sikker på. Hvis politiet begynder at gå fra dør til dør og se, hvad folk egentlig har i deres huse, så skal de nok finde nogle computere og elektroniske enheder med serienumre, der viser sig at være stjålet og alt sådan noget. Ja, man skal nok kunne opklare nogle ting. Man kommer ikke til at afskaffe og udrydde tyveri og røveri. Absolut ikke. Men man kunne jo godt bruge den her logik som løftestang for alt muligt andet end bare scanning på telefoner. Blandt andet rutinemæssige ransagninger, checkpoints på vejene, hvor man ransager folks biler, fordi det er jo svært at begå sådan massive tyverier, hvis man ikke kan transportere tyvekosterne i køretøjer. Så kunne man også argumentere for, at man skulle lave sådan nogle enorme checkpoints, hvor man begynder at ransage folks biler, eller bare visitere folk i det offentlige rum, sådan, fordi man lige havde lyst, fordi så kunne man jo nok betænkeligt forhindre nogle forbrydelser og opklare nogle forbrydelser, fordi hvis folk ikke kan have tyvekoster på sig, eller narkotika på sig, så kan vi måske opnå utopia på den måde. Så det er samme måde at bruge logikken på, at fordi der er
dårlige ting X, så skal vi indføre drakoniske ting Y. Og de to ting følger altså ikke af hinanden, hvis man har proportionalitet og frihed og en idé om, at der skal være konkrete mistanker, før man laver indgreb for øje. Den dur bare ikke, og logikken er fuldstændig det samme her, så han kunne lige så godt foreslå rutinemæssige ransagninger af folks biler og hjem, og rutinemæssige visitationer af folk på gaden. Men giver ham ikke gode idéer, så bringer han det sikkert bare videre til den socialdemokratiske folketingsgruppe. Det er alle jo enige om. Det er et faktum. Ja. Jamen, hvis der er alle er enige om det, så tror jeg heller ikke helt, at jeg til syvende og sidst forstår modviljen. Fordi det, vi snakker om med det her forslag her, det er jo ikke, at staten eller at EU som sådan skal gå ind og overvåge folks kommunikation. Det er, at vi snakker om, at vi pålægger nogle tjenesteudbydere, altså nogle platforme, som i forvejen, skal man jo ikke tage fejl af, og scanner din kommunikation. Okay, inden han går videre til det næste han siger, så er det jo ikke sådan, så siger han, det er jo ikke sådan, at vi pålægger, eller vi som statsmagt gør nogle ting. Det er jo ikke os, der overvåger. Men han laver bare sådan et trick, hvor han lige parallelforskyder overvågningen over på de private aktører, som man så tvinger til at overvåge for staten. Så det er jo et meget, meget mærkeligt argument. Det er jo faktisk direkte stupidt at sige, at jamen, det er jo ikke staten, der overvåger, men vi har bare sat vores proxyer til at overvåge for os, og så er resultatet jo sådan set det samme. For forskellige koder, hvor det er, at de kan fremme og pushe nogle reklamer. Det er jo rimelig velkendt efterhånden. Det næste, han siger, er også noget vrøvl. Det er det, at han siger, men det er jo faktisk ikke så slemt det her med, at vi godt vil scanne folks kommunikation, fordi private udbydere scanner jo allerede kommunikationen, så de kan målrette annoncer og reklamer og alt muligt bras til os. Og det passer bare ikke rigtigt. Krypterede kommunikationstjenester, altså seriøse krypterede kommunikationstjenester, så for eksempel Signal Private Messenger, de scanner ikke din ukrypterede tekst for at målrette reklamer til dig. Ja, det er der nogen, der gør. Hvis du bare sidder og skriver ting ind i en browser, så er der nogen, der bruger den information til et eller andet. Men altså, end-to-end krypterede tjenester, de scanner ikke i forvejen folks kommunikation for at kunne målrette alt muligt. Så det er bare sådan, det er blankt løgn, det som justitsminister Peter Hummelgaard, han sad og sagde her, fordi det er bare en måde at prøve at få det overgreb, man har tænkt sig at udføre, til at se mindre ud ved at sige noget løgnagtigt om, at man scanner jo alligevel, så det er jo lige meget, om vi også sådan scanner lidt, fordi det sker jo altså alligevel med annoncer og sådan noget. Men det gør det bare faktisk ikke i de tilfælde, hvor det betyder noget, altså med end-to-end krypteret kommunikation. At de skal scanne, at hvis der er billeder, der bliver delt med børn, der bliver seksuelt misbrugt, så har de en forpligtelse til at fjerne det, og om nødvendigt også at indrapportere det til myndighederne. Men som jeg forstår på de her lækkede dokumenter, så vil man gå ind på den enkelte device og kigge på det, før det bliver krypteret. Og der er jo så alle mulige argumenter. Det første for, jamen når man først har gjort det, så hvad bliver så det næste? Der er ikke noget, der begrænser muligheden for, at man så senere vil kunne introducere andre, for eksempel søgetermer eller ting, man kigger efter inden for det her. Hvad siger du til den argumentation om, at når man først har den her bagdør her, som man kalder det, lidt med et populært begreb, jamen så vil der hurtigt kunne ske det, man kalder feature creep, altså så vil man gerne kigge efter terror. Men er det, altså nu du stiller jo bare modspørgsmålet, jeg er med på, at det er jo et tech-program, og en masse folk, der selvfølgelig værner om alle de spændende muligheder, som teknologien giver. Men er det virkelig det, vi skal værne om? Altså folks mulighed for at dele børneporno med hinanden? Det er jo ikke det hedder. Det hedder seksuelt misbrugsmateriale med børn, eller at planlægge terror, eller at rekruttere folk, der kan udføre violence as a service, eller violence crime as a service. Hvorfor er det noget, vi skal værne om? Det er også, jeg tror, det er også en af de mest centrale tossepointer og ting, han siger i det her interview, der sådan afslører ham som altså meget totalitær og enten dårligt til at tænke, eller bare ondsindet. Han siger, at hvis vi værner om friheden, så værner vi om folks ret til at lave og dele overgrebsmateriale med børn, eller begå terrorisme.
Nej, det er altså ikke tilfældet, at fordi man tillader folk at gå rundt uden spændetrøje, så værner man om deres ret til at slå folk ned på gaden. Det ene følger ikke af det andet, hvis man er et almindeligt moralsk tænkende menneske. Hvis vi antog, at hans rationale her var sandt, så kunne vi lige så godt afvikle alle friheder, fordi al frihed giver muligheden for at gøre noget, som man ikke bryder sig om. Altså min frihed til at kunne køre bil, giver mig så også friheden til at køre folk ned, og køre ind på strøget og bare jorde dieselhakkeren ned af gågaden og ramme så mange som muligt. Så hvis man har værnet om min ret til at køre bil, så har man også beskyttet min ret til at slå folk ihjel. Eller hvis man værner om min ret til at gå med en foldkniv, hvilket jeg jo ikke har ret til i forvejen. Men forestil os bare, at vi levede i et samfund, hvor det faktisk var lovligt, som det burde være, så sige, at jamen, fordi at du godt må gå med den her lille kniv, du kan skrælle et æble med, så værner vi samtidig om din ret til at begå masseknivstikkeri på Nørreport metrostation. Nej, det ene følger ikke af det andet. Det at være fri er en menneskeret, og det er altså ikke at værne om retten til at begå frygtelige ting, hvis man går ind for frihed, eller hvis man vil beskytte folks frihedsrettigheder. Man skal løbe skrigende bort, når man hører det argument, fordi argumentet fører direkte til, at man afvikler den ene frihed efter den anden, for du kan altid finde noget, som folk kan bruge deres frihed til, som vi ikke bryder os om. Så jo faktisk Apple gå ud med et meget ambitiøst forslag om at gøre præcis det her, hvor de havde begrænset det til kun billeder. Og efter så, at alle de her krypteringsfolk og eksperter i verden kritiserede forslaget, trak de det og sagde, at vi vil aldrig introducere bagdøre. Gør det ikke indtryk på dig, når så store spillere siger, jamen hvis det her det sker, så vi har jo også set dem trække deres kryptering i Storbritannien, efter at der blev presset på for at give adgang der. Gør det ikke indtryk på dig, når de truer med simpelthen at forlade det europæiske marked? Jeg har for det første en meget stor tiltro til, at de selvfølgelig, når de evner at skabe teknologier, hvor de i øvrigt godt inden for krypteringen kan scanne, hvad der bliver skrevet og eller snakket om. Hvilket de seriøse tjenester, som vi snakker om, jo ikke gør. Altså, han bruger en stråmand, han bruger en løgn som løftestang for det, han gerne vil. Signal Private Messenger og andre seriøse kommunikationsudbydere med krypteret end-to-end kommunikation, de scanner ikke på den her måde, som justitsministeren hævder, de gør. Så de kan målrette deres reklamer mest muligt, at de så også har en evne til at fjerne og indrapportere for eksempel billeder og videomateriale med børn, der bliver seksuelt misbrugt, som bliver voldtaget, som er blevet kidnappet. Nogen bliver sågar i de videoer slået ihjel som en finurlig afslutning på videoen. Det har jeg sådan set stor tiltro til. Jeg tror meget af det handler om en ideologisk modvilje. En ideologisk modvilje, som også en række af de her tech-platforme jo har, fordi de lever af, og i øvrigt ideologisk mener, at alting skal helst være skjult fra myndighedernes søgelys. Og problemet med det er bare, at det fremavler kriminalitet, som er med til at undergrave trygheden i vores samfund. Så den frihed, nogen får til at kunne dele materiale med seksuel misbrug af børn, det er jo en ufrihed for både de børn, som bliver seksuelt misbrugt, og den industri, der stadig vokser sig større og større, ligesom at det er en ufrihed for mange af os andre, der simpelthen ikke vil finde os i det svineri. Han kan virkelig trække i min allerlængste blikalsnor, ham her, justitsministeren. Igen så siger han, at muligheden for at kunne kommunikere uden at statsmagten kan lytte med, fremavler kriminalitet. Nej, det vil jeg ikke sige, den gør. Det, der i mest udbredt omfang fremavler kriminalitet, er nogle af de politikker, som justitsministeren aktivt arbejder for, nemlig MENAPT-indvandring og en fortsat ulovliggørelse af visse rusmidler. De to politikker fremavler i helt ekstremt særlig udpræget grad kriminalitet. Det er altså ting, der er selvpåførte plager af vestlige socialdemokratier eller folk, der er sådan ideologiske på linje med dem. Det er selvpåførte plager, som vi kunne undgå,
hvis vi gerne ville, hvis der var politisk vilje til at sørge for, at Vesten var befolket af vestlige mennesker, og at man under ordentlige, fredelige, strukturerede og gennemskuelige forhold kunne købe rusmidler ud over alkohol og tobak, så kunne vi slippe for afsindige mængder af den kriminalitet, som Hummelgaard retteligt mener, sådan helt isoleret set, skader vores frihed og vores tryghed. Men det han så ikke siger selvfølgelig, det er, at han jo selv er en af proponenterne for, at de her politikker skal eksistere, og derfor, at den kriminalitet, som politikkerne fører til, eksisterer. Så det at sige, at frihed avler utryghed og kriminalitet, løb skrigende bort. Hurtigst muligt. Bruger du selv Signal eller WhatsApp? Nej, det gør jeg ikke. Det er ellers en anbefaling, kan jeg forstå, fra Center for Cybersikkerhed, at embedsmænd og minister, at de bør bruge krypterede tjenester, ja. Ja, eller hvad hedder den, Start 2 af dem? Jeg er jo justitsminister, jeg har alle mulige forskellige tjenester, som vi bruger, men som jeg ikke har noget behov for at dele i jeres udsendelse. Utse, jeg er justitsminister, så jeg har rettigheder, I andre ikke har. Jeg bruger nogle krypterede tjenester, som jeg slet ikke vil tale om. Det virker jo egentlig lidt som, at det er sådan et klassesamfund, han lægger op til, eller som han mener, der findes, at der er en herskende klasse, der har ret til og et legitimt behov for at kunne kommunikere krypteret og hemmeligt, men os plebes, os bønder, os undersåtter, vi skal altså vi skal pålægges og blive scannet og alle den slags ting. Og han siger jo så ikke noget om, og han mener, at politikerne også skal scannes, men man kan jo se på, hvad der faktisk er sket i forhold til for eksempel Mette Frederiksen og nogle sms'er og den slags ting. Så selvom hun måske sendte de her sms'er over GSM-nettet, så kunne statsmagten ikke finde frem til dem alligevel. Så det bliver sådan lidt et todelt samfund, hvor den herskende klasse har et sæt rettigheder, og vi andre har et andet sæt rettigheder, som er markant mindre end den klasse, som Peter Hummelgaard han tilhører, og han sidder der og siger, jeg deler da ikke med jer, hvilke tjenester jeg bruger. Altså, arrogancen er enorm her, synes jeg. Okay. Hvis vi nu forestiller os, at det er faktisk bestemt igennem, og det lykkes, og det kan lade sig gøre, er du så tryg ved, at der ikke sker det her med, at andre vil udvide brugen af det? Er du selv interesseret i, at det for eksempel, hvis det lykkes det her, også kunne bruges i forhold til terror, eller altså alvorlig personfarlig kriminalitet og den slags? Må jeg stille dig det omvendte spørgsmål? Altså, hvordan kan man selv med al tech-begejstring i verden mene, at folk, der gerne vil springe civile borgere i København i luften, eller for den sags skyld dele materiale med seksuel misbrug af børn, skal have den udelte frihed til at gøre det, bare fordi teknologien er spændende og ikke må brydes? Altså det tror jeg ikke, der er nogen, der argumenterer for overhovedet. Jeg tror faktisk, at mere af det samme. Frihed er lige med retten til at begå kriminalitet, og hvis man går ind for frihed, så hjælper man de kriminelle. I guder. Jeg er meget enig om, at der er et alvorligt problem her. Men du vil have mig til at garantere, at man ikke på et tidspunkt måtte synes, det var relevant at se, hvordan kan vi forhindre, at folk bruger Telegram og Signal eller alle mulige andre steder til at planlægge bestialske angreb på civile borgere i vores hovedsteder. Altså jeg tror, mit svar vil jo være, altså det her konkrete forslag handler om billedmateriale og videomateriale med børn, der bliver seksuelt misbrugt. Derudover er kommissionen jo på vej med initiativer, som på legal vis skal forpligte de her tjenesteudbydere til at samarbejde med myndighederne om udlevering af information, der kan være med til at forhindre terror, kan være med til at forhindre alvorlig kriminalitet. Jeg forholder mig jo bare til fakta, og det er et faktum, at alle førende eksperter, når de vurderer de tekniske meritter i det her, siger, det her det kan ikke lade sig gøre, man kan ikke matematisk eller på nogen måde anden argumentere for, at det her det er proportionelt eller kan lade sig gøre uden at introducere en uforholdsmæssig stor risiko for misbrug. Min rolle i det her, det er jo at forsøge at finde en fælles holdning i rådet, fordi Danmark lige nu er et formandskabsland.
Det er jo kommissionens forslag, vi forhandler på baggrund af. Det er jo allerede revideret. Det er afgørende for den danske regering, at der bliver fundet en fornuftig balance med det, vi introducerer mellem på den ene side vores grundlæggende rettigheder, og på den anden side vores mulighed for at bekæmpe seksuel misbrug af børn. En fornuftig balance, det er så, fordi der eksisterer et problem. Der er et problem, ja, men altså, det er jo ikke et enormt stort samfundsmæssigt problem, at der sker de her ting. Ja, folk kommer op af stolen, når de hører misbrug af børn. Det bør de også, men de bør ikke komme så meget op af stolene, at man simpelthen bare siger, nå, jamen, så det der frihed, det der med oplysningstiden, og det der med proportionalitet og sådan noget, væk med det. Det er lige meget nu, fordi vi gerne vil løse et problem, som vi synes, når vi kigger på det meget, meget intenst og koncentrerer os meget intenst om, at det er verdens største problem, så smider vi det hele væk. Det er lige meget med retsstat, det er lige meget med mistankegrundlag, det er lige meget med frihed, retten til privatliv. Screw that. Vi skal bare have noget kontrol og overvågning, sådan at vi kan spurte mod utopia. Og stoppe den massive billeddeling, som finder sted i Europa. Hvis du spørger mig politisk, hvis jeg kunne få lov at bestemme, så ja, så mener jeg helt grundlæggende, at vi skal forpligte de her tech-giganter meget mere til at tage et markant større ansvar for, hvad det er, deres platforme bliver brugt og misbrugt til. Til allersidst, sådan kan man sige med alle virksomheder, der laver alting, som folk bruger, og som man kan bruge til noget, man ikke havde tænkt sig, at de skulle bruge det til. Og den slags kædeansvar er meget, meget farligt. mener du så, som din forgænger sagde, at det her med, at med overvågning stiger friheden? Jeg mener helt uomtvisteligt, at overvågning mange steder, det skaber øget tryghed, og forudsætningen for frihed, det er tryghed. Så det kan man Her er det også næsten sige det mest sigende, han siger, at forudsætningen for frihed er tryghed. Nej, det er det ikke. Det er løgn, og det er meget, meget nemt at vise, at forudsætningen for frihed ikke er tryghed. Er jeg for eksempel mere fri? Var jeg mere fri, da jeg sad i fængsel? Nej, det var jeg ikke. Men var jeg på nogen måder mere tryg? Jeg fik jo mine trygge måltider om dagen. Jeg havde adgang til lægehjælp. Jeg havde husly. Jeg kunne ikke sådan umiddelbart blive angrebet, fordi jeg sad i isolation. Altså, man kan godt sige, at en indsat i et fængsel på mange måder er mere tryg end en, der bare sådan vralter helt frit rundt ude i samfundet og selv skal stå for at skaffe mad og husly. Det at leve har simpelthen indbygget i sig en utryghed, og det er altså ikke ensbetydende med, at man ikke er fri. Så at sige, at frihed afhænger af, at man er tryg, det er også en direkte vej til totalitarisme og til en undskyldning for, at den herskende klasse, som Peter Hummelgaard i den grad tilhører, kan begå overgreb mod os, fordi det er simpelthen bare ikke, det er ikke trygt at leve. Det er det simpelthen ikke. Altså, det at leve indebærer en helt helvedes masse former for risikomomenter, der kan gøre en utryg, hvis man i særlig grad er sådan en neurotisk, lille, bange mand, som Peter Hummelgaard tilsyneladende er. Så ja, jeg forstår da godt, at han vil afvikle vores frihed, alle menneskers frihed, hvis han mener, at friheden er, at trygheden er en forudsætning for frihed. Så ender man et meget, meget kedeligt sted, fordi at selve det at eksistere er forbundet med utryghed, og det kan man aldrig nogensinde helt tage ud af ligningen, og når man prøver at gøre det, jamen så ødelægger man det, som man egentlig havde tænkt sig at beskytte, nemlig friheden. Så det er også sådan lidt et underligt cirkelargument, et underligt paradoks, han bevæger sig ind i her. Men i hvert fald det, man skal tage med, og det, man skal tage med som hans allerstørste fejl, tror jeg, i det her interview, det er, at han siger, at friheden afhænger af trygheden. Det gør det ikke. Det gør det simpelthen ikke. Sådan hænger menneskelivet ikke sammen. Det mener jeg, ja. Alle de steder, hvor det er, jeg besøger. Nu var jeg for eksempel for nylig ude i Avedøre Stationsby, snakker med et par, der driver en frisørbutik,
hvor der har været en masse problemer med narkotikasalg og vold og alt muligt i det stationscenter, hvor de oplevede, at der ingen kunder kommer ind i deres butik, indtil der politiet får sat nogle tryghedskameraer op, og de der uro. Jeg må stoppe ham her. Altså, han prøver lige her til sidst i interviewet at sådan, trække sådan en trumf om, at politiet med deres tryghedskameraer, det vil sige deres overvågning af os alle sammen, simpelthen har hjulpet. Og så som eksempel på, at han mener, det har hjulpet, så nævner han ting, der med 100% sikkerhed, han siger selv, i hvert fald 50% af tingene, har at gøre med ting, som Socialdemokratiet selv har skabt af problemer, nemlig utryghed i gadebilledet, hvilket i helt afsindig omfang hænger sammen med MENAP-indvandring, og så også med narkotikasalg. Ja, det er jo også noget, I selv har skabt, fordi sjovt nok er det jo ikke alkohol eller tobakssalg, der skaber utryghed i gaderne. Det ville det være, hvis man gjorde alkohol og tobak ulovligt på samme måde som narkotika var det, så ville det begynde at skabe utryghed i gaderne, ligesom narkotikasalg gør i dag. Vi så det jo i 30'erne i USA, hvor der var en kæmpe opblomstring af bandeuvæsen, fordi at alkohol blev forbudt, og så kastede banderne sig jo netop over alkoholsalg, og så drev det her marked jo så en masse kriminalitet og en masse dårlige ting. Så der, hvor Peter Hummelgaard, han prøver at sætte trumf på, at overvågning jo bare virker og er total pengeling, det undergraver jo for begavede mennesker fuldstændig hans egen fortælling, fordi han nævner som eksempler ting, som er en selvpåført plage. Så at det her er jo en fornærmelse imod begavede menneskers evne til at analysere, hvad Hummelgaard siger. Og jeg tror simpelthen bare, at Hummelgaard, måske bevidst, måske ubevidst, ved, at han taler til mennesker, der ligger til venstre for den her IQ-normalfordeling, altså toppunktet af den. Altså han taler til folk, der ikke er villige til, eller i stand til at kunne analysere det vrøvl, han siger. Så det er meget pudsigt, at han siger et, og så med det samme, så undergraver han faktisk sine egne pointer. Men det kræver lige, at man laver sådan en indre analyse, før man kan se, at han undergraver sine egne pointer. Skabende elementer og utryghedsskabende elementer, de forsvinder så, fordi de vil jo helst ikke overvåges, og det betyder pludselig, at der er mere gang i frisørbutikken. Og derfor synes jeg, at det er en god idé, ja. Godt. Tusind tak for din tid, Peter. Tusind tak. Hvad så lidt? Ja, Hej. ha' det godt. Hej. Det var så en del vrøvl med justitsministeren. Var det 18-19 minutters vrøvl og mine kommentarer indover. Vi har nok ikke Peter Hummelgaard som justitsminister, når du derude ser den her video, men vi har sikkert en, der har lige så meget knald i låget. Derfor mente jeg, at det var relevant at tage de her pointer op, fordi pointerne er jo ikke noget, som Peter Hummelgaard har opfundet. Det er noget, som der bliver brugt hele tiden i forhold til at afvikle vores friheder. Det er fejlanalyser, det er at tale til det allermest ubegavede segment ude bag kakkelbordene. Det er at stole på, at folk simpelthen ikke kan gennemskue sammenhængende i forhold til den kriminalitet, som politikerne bevidst eller ubevidst selv skaber rigtig meget af, og så bruger det som løftestang til at afvikle vores grundlæggende rettigheder. Det var min video herfra. Hvis I gerne vil støtte det, jeg laver, så kan I gå ind på linket til Subscribestar hernede i beskrivelsen til videoen, hvorinde I nu ser den, og støtte mig med måske det, der svarer til en fadøl om måneden. Tak til alle jer, der allerede gør det, og der er tilbage at sige tak for at se med. Vi ses i næste video.